Hej, mit navn det er Mathias Hinsig, og jeg er 21 år, kommer fra Varde, bor i Aarhus lige nu. Til daglig der studerer jeg HA, udover at have den her marketingvirksomhed ved siden af. Lige nu har jeg en 3-4 kunder på omkring, det løber så op i den 16-17.000 i måneden. Og derudover så har jeg en webshop ved siden af, hvor jeg selvfølgelig også står for al annoncering derpå. Okay, klasse, Mathias. Det, man kan sige, det er jo nok de færreste, der er i gang med at studere noget. Det lød til, det var noget HA, så jeg tror, det er en bachelor, man kan næsten regne ud. Det er det. Okay, kanon. Det er jo de færreste, der er i gang med en bachelor og tjener 15-16.000 fra sit lille marketingbureau, man kører, og så endda også har en webshop ved siden af. Det er sejt gået. Tak. Men Mathias, har du egentlig nogen former for erfaring, inden du startede på forløbet? Jamen, jeg havde jo min webshop ved siden af, så jeg havde ligesom den her altså virksomhedsforståelse, den har vi været i gang med i, virksomheden har vi været i gang med i cirka et års tid, inden jeg går i gang. Så jeg havde en virksomhedsforståelse, men jeg havde ingen sådan, altså jo, jeg vidste hvordan altså den her annonceplatform så ud inde bagved, men jeg vidste ikke sådan best practices og så videre. Altså jeg har ikke nogen erfaring med at sætte annoncer op som sådan. Jeg har erfaring med at gå ind og se, hvordan de er gået, fordi vi har haft andre til at stå for dem før i tiden. Hvordan har din egen webshop også haft noget udvikling, siden du startede på forløbet? Ja, det har den helt sikkert. Altså, den har jo selvfølgelig også haft gavn af at have det her forløb, fordi jeg har jo kunnet sætte bedre annoncer op på vores webshop, som vi har jo selvfølgelig også kunne se, vi har faktisk vækstet med omkring, vi er omkring 400-500% over budget. Så vi har vækstet med 4-5 gange i forhold til budget. Det er jo meget ydmygt det der. Ja, tak. Så det må jeg sige, så det er gået godt. Barn, jeg vil sige, hvis du havde nogle investorer eller sådan noget, du sagde, du bare havde 400-500%, så tror jeg, de har smidt likvider i ind på banken og sagt, smid flere penge i stedet. Det er flot. Hvornår startede du på forløbet? Det gjorde jeg for jamen 7 måneder siden, tilbage i april, mener jeg, det var midt i april. Så jeg havde været i gang i noget tid. Der hvor det stort set launchet. Ja, det er sjovt. Ja, lige præcis. Der er gang i noget tid, men man kan sige, det er stadig, altså 7 måneder er stadig en syvende del af, hvad en normal uddannelse tager. Så ja, du har lært meget på den korte tid. Men, helt vildt. Du må også have lært meget i forhold til, eller har kunnet det i forvejen, det skal jeg selvfølgelig kunne svare på, men i forhold til time management, fordi man kan sige, så det er almen. Du bor i egen lejlighed, du bor ikke hjemme med dine forældre. Det vil sige, du står også selv for sådan de praktiske ting, der hvor du bor. Du har 3-4 kunder, du ligger på 16-17-18.000 kroner i måneden i profit, som i går så en lommepenge, samtidig med, at du lærer omkring marketing. Og du har en webshop, der har vækstet 400-500%, så du starter på forløbet. Prøv at forklare mig, om enten om du har 80 timer, og du bare håndterer dem godt, eller om du ikke sover. Eller, altså, er der et eller andet med time management? Har du altid været god til det? Har du lært noget i forløbet? Hvordan ser din hverdag ud? Altså, min hverdag er jo sådan, jeg står op ved en... Jamen, det afhænger også lidt af skolen og hvad der lige er på agendaen og så videre, men sådan den typiske hverdag afhænger, der står jeg op ved en 6:30-7 og forklarer alt skolearbejde så hurtigt som muligt, egentlig. Selvfølgelig er der nogle forelæsninger og så videre, der ligger om eftermiddagen, så det kan jeg selvfølgelig ikke klare. Men ja, jeg bruger vel 3-4 timer, 5 timer om dagen på skolearbejde, så bruger jeg det samme cirka på, det ved jeg ikke, 3 timer, 4 timer på mentorforløbet, eller på marketing, marketingdelen, og en time eller to på golfhandsker. Ja, så spiller jeg badminton om aftenen også, så det er sådan rimelig meget min dag. Altså, det er ikke fordi jeg har så meget, hvad kan man sige, fritid og så videre, men altså heldigvis, som et af fordelene ved ligesom at være selvstændig, det er også, jeg arbejder fra min egen stue, så jeg har ikke det samme med mit studie, i og med, der har været corona, det har jo ikke været alle mulige transporttider til og fra studie og så videre. Så jeg kunne klare det hele herhjemmefra, så det vil også sige, at skiftet fra det ene til det andet, der er ikke noget, altså hvad kan man sige, spildtid, hvis man siger det sådan. Du kan bare gå direkte fra det ene til det andet. Og så kan man også sige, det her med, at du siger, at du ikke rigtig har noget fritid, men jeg forestiller mig også, at du, nu tjener du godt nok 16-17-18.000 kroner om måneden, mens du flyver på 3 timer om dagen, hvilket er jo relativt fint. Det er jo en fin studieløn. Man kan sige, men når du siger, at du ikke har så meget fritid, jeg forestiller mig, at du det er i hvert fald det, jeg kan se som fælles, når der for rigtig mange forløb, og også det samme for mig. Jeg ser jo ikke mit arbejde som arbejde. Jeg ser mit arbejde som noget, jeg elsker. Altså sådan, jeg er jo, når det er fredag, så er det
fuck man, lort, nu er det weekend, nu svarer mine kunder mig, ikke? Og så glæder jeg mig bare til mandag, så prøver jeg at google mig frem til sådan en tidsmaskine, så jeg kommer frem til mandag, altså sådan, så når du siger, du har meget fritid, du, altså man kan sige, du bruger din fritid på mentorflip, kan man sige. Ja, det er rigtigt, altså man kan sige, med fritid her, så mener jeg mere tid, jeg kan bruge for eksempel sammen med min kæreste, eller så videre, altså det er slet ikke fordi, jeg føler, ikke fordi jeg føler, at jeg arbejder fra 8 til 17 hver dag. Altså ikke, nej, det jeg føler ikke, jeg arbejder, men jeg føler jo, derfor er det jo stadig noget tid, jeg ligesom er nødt til at ligge og investere i de forskellige ting. Selvfølgelig. Så jeg vil heller ikke kalde det måske for arbejde, det jeg laver ud over min fritid, eller hvad man siger. Det er nok, altså ja, det er lidt en blanding af noget studie og noget forskelligt. Hvordan har I sådan en processen set ud for dig, Mathias? Fordi nu havde du den her webshop før, og der kan sikkert sidde nogle lidt mere ting. Han har også haft en webshop, det er klart, han får succes. Man kan så sige, nu siger du, at den vækstede med 400-500% siden at du startede på forløbet, så er der også sket noget med den. Men altså, hvordan har processen været i forløbet? Hvad har du lært mest, og hvad for nogle konkrete ting har du lært? Har du implementeret noget søvn, er du begyndt at læse bøger, eller er du blevet en supermand på Facebook Ads? Altså sådan, hvad har været det? Hvordan har processen været, og hvor har du lært mest? Hvor har du ændret dig mest de sidste 7 måneder? Fordi man kan sige, lige hurtigt i forhold til inden dit svar, så kan jeg bare lige sige, at studere HR almen, have en kæreste, spille badminton, have en webshop, og have 17.000 kroner om måneden på, det er flot. Så hvor har du ændret dig mest fundamentalt de sidste 7 måneder? Strukturmæssigt. Altså, inden jeg startede på forløbet, og inden jeg ligesom begyndte at gå op i, eller ligesom jeg kan sige, inden jeg fik den travle hverdag, havde ingen idé om, hvordan jeg skulle strukturere min hverdag, så jeg fik mest ud af den. Så det vil sige, at den tid, jeg indtaget brugt, hvad kan man sige, før jeg begyndte på det her marketing, jamen det var indtaget, hvad kan man sige, hvis man ser alle tingene samlet set, jamen så var det indtaget lidt det samme, den samme tid, jeg brugte på det, før jeg havde den her marketing. Men i og med, at jeg er blevet bedre til at strukturere min hverdag, så kan jeg nå mange flere ting i min hverdag. Og det er også derfor, at jeg nogle gange kan have, ja det ved jeg ikke, altså holdt 3 møder og studeret i 4 timer og lavet nogle annoncer og lavet noget regnskab på golfhandsker, og så klokken stadigvæk kun 4 om eftermiddagen. Fordi jeg har 5 om eftermiddagen måske, men fordi jeg har ligesom struktureret min tid så godt, så det er helt sikkert derfor, jeg kan, altså den, hvad kan man sige, det kan lade sig gøre for mig. Så kommer det store spørgsmål jo, hvordan strukturerer du din hverdag? Helt simpelt, så har jeg... Og hvordan har du lært det? Hvad siger du? Så hvordan gør du, og hvordan har du lært det? Jamen, jeg kan faktisk ikke huske, hvordan jeg har lært det. Jeg mener, det var igennem forløbet også, men ikke igennem videoerne, men igennem hvor den her gruppe her, og andre, jeg har sparet med, hvor jeg ligesom opdeler min dag i timer egentlig. Nogle gange ned på hver halve time, alt efter om jeg skal noget, der kun tager en halv time. Men så står jeg indtæt op, hver morgen eller hver aften, så gør jeg det. Så strukturerer jeg min dag fra klokken 8, plejer det at være. Og så resten af dagen, indtil jeg kan se. Jamen, jeg starter indtæt med at lave en to-do-liste. Når jeg har fundet ud af, hvad jeg skal på dagen, så indsætter jeg det i forskellige timer. Og når jeg har gjort det, jamen, så kan jeg jo så krydse min to-do-liste af, og så kan jeg jo se, jamen, hvis jeg følger to-do-listen, så er jeg færdig klokken det her, eller klokken det her, eller hvornår det nu er. Så det er helt sikkert den måde, jeg strukturerer min dag på. Det gør jeg hver dag, stort set. Okay, Mathias, så nu har vi super, super fedt, at det er inden fra gruppen, at det egentlig kommer, det her med strukturen og sådan noget. Jeg tror måske også, det var Kasper, han har faktisk, jeg tror det er en enkelt gang eller to, der han lavede den der med, at en ugentlig challenge til alle, det er, at nu skal I prøve at sætte alarmer hver halve time, og så skal I skrive ned, hvad I brugte den halve time på. Det lyder måske nogenlunde, det er lidt eller sådan, du har fået noget inspiration til det i hvert fald. Helt sikkert. Cool. Men en ting, vi faktisk slet ikke har været så meget inde på, det var selve dine kunder. Du har der 3 kunder, 3-4 kunder til lige. Du har dem på cirka en 16-17.000, har vi været inde på. Men hvordan går det så med de kunder? Er de glade for at have den kære Mathias som til at styre deres annoncering? Og er der reelt set nogle resultater for dem? Det er i hvert fald min erfaring, og det er det, de lyder til, at de er meget tilfredse. Jeg har været, i og med at jeg også har den her webshop ved siden af, sådan noget, så har jeg noget erfaring i Shopify. Jeg har indtalt også noget erfaring i WooCommerce, så jeg kan jo, eller WordPress, så jeg kan gå ind og hjælpe kunderne på andre parametre også, som helt sikkert er rigtig bidragende i forhold til hvor tilfredse de er med det. I forhold til resultater, jamen, så går det indtalt meget godt. Jeg har en kunde, hvor vi har skaleret budgettet med altså 3-4 gange siden august, eller fordoblet budgettet med 3-4 gange siden august.
grundet gode resultater jo, og kører stadigvæk en ROAS, ja, det ved jeg ikke, nu er vi lige skalet op i den her måned igen, men plus 20 den her måned, og har egentlig også gjort det de andre måneder, så folk er, de er tilfredse, kunderne i hvert fald, det er i hvert fald mit indtryk. Jamen, jeg kan da huske, du i hvert fald for en uge eller to siden på live Q&A spørger ind til, hvordan kan jeg lave bedre resultater? Jeg er jo ikke lige tilfreds med den her kampagne, og så sidder Simon og jeg, vi sidder og kigger på den. Mathias, du har over ROAS 20 på alle dine kampagner, eller sådan noget lignende. Jeg kan ikke huske, hvad det var, men ROAS 20. Jeg havde en kampagne, der ikke lavede noget som helst, jo. Den var jo lige over deres dækningsbidrag, så der tjente de stadig penge på den kampagne. Og der sad du endda her lidt og var små utilfreds, så du må da i hvert fald kunne levere nogle rigtig, rigtig gode resultater, eftersom du stiller spørgsmålstegn ved en kampagne, der endda tjener penge. Jo, men det jo handler jo om at få altså alle kronerne vendt, jo. Så det er klart, der er ingen grund er til at sidde og bruge en del af budgettet på noget, der ikke giver afkast, jo. Så vil jeg jo se, hvordan jeg kunne optimere det. Det er selvfølgelig rigtigt, men er det for alle kunderne, det gældende, at du laver så gode resultater, Mathias? Ja, helt sikkert. Altså, det er selvfølgelig, det er jo ikke, fordi jeg kører ROAS plus 20 på dem alle sammen, vel. Men resultaterne ser fine ud, og vi kører over break-even på dem alle sammen. Så det er jo, altså, det er sådan, det synes jeg er så fint. Har du på en eller anden måde taget mit cheat sheet om Facebook Ads, og så kigget bag linjen eller noget, hvordan du må have købt 5 andre kurser på internettet eller sådan noget? Jeg har ikke været andre kurser eller noget som helst. Det eneste, altså man kan sige med ham her, kunden her, hvor vi kører over ROAS 20 i hvert fald, jamen der var en til at heldig med at ramme målgruppen ret hurtigt. Kørte den første uge uden nogen resultater overhovedet, uden det eneste salg, så ændrede jeg målgruppen, ændrede jeg lidt på billedet, ændrede lidt på teksten, og så ramte jeg et eller andet. Og der har jeg selvfølgelig haft det her cheat sheet ved siden af mig, og har siden da så gemt cheat sheet lidt væk, fordi nu ligger det jo på ryggraden. Men selvfølgelig har jeg brugt det til opsætning og kigget på, jamen, hvad stod der egentlig i cheat sheetet? Det er eddermame flot. Altså det er hands down. Jeg ville jo have gættet mig frem til, at du havde købt en eller anden ekstern mentor, der har siddet på Facebook eller et eller andet. Det er flot arbejde, min ven. Tak. Jeg skulle lige til at sige, Mathias, du burde i hvert fald overveje dig at lave nogle procentaftaler, hvis du kan blive ved med at levere sådan en ROAS for dine kunder. Ja, men det har jeg også godt overvejet, men jeg har også godt foreslået det tilbage, da vi startede samarbejdet, men vi har ikke kigget på det siden, så der har vi bare kørt fast i ydelser. Okay, men man kan også sige, det lyder heller ikke til at det et eller andet sted er det vigtigste for dig. Lige nu, der er du godt tilfreds, og det bør de fleste også være, hvis man bruger 3 timer dagligt på et arbejde ved siden af sit studie, hvor man kan hive en 16-17.000 hjem i måneden ved siden af sin webshop, og lige også til folk, der lytter med. Når Mathias nogle gange har nævnt golfhandsker, så er det selvfølgelig det, webshoppen hedder, tror jeg, det hedder. Ja. Bare så de ikke bliver forvirret, men der hiver du sikkert også lidt hjem. Så det er jo i hvert fald en af de få, der nok i hvert fald hiver omkring. Ja, det er svært at sætte præcis på, men du har det rigtig godt af en studerende i forhold til så mange andre, der render rundt og lever fra SU til SU. Helt sikkert. Altså, jeg har så også nogle lidt længere dage nogle gange, end de har. Altså, man kan sige, det kan godt være, at de ikke tjener lige så meget, men så har de måske 2 dage, hvor de arbejder 4 timer, hvor jeg har stort set hver dag, hvor jeg arbejder 2-3 timer ud over studiet. Så jeg har måske også lidt længere dage, end de har en gang imellem. Men omvendt, som vi er tilbage ved, altså, så bruger de tid på at spille fodbold 4 gange om ugen. Jeg ved godt, jeg spiller badminton, men det er 2 gange om ugen. Så spiller de fodbold 4 gange om ugen. Og som vi er inde på, jamen det er jo også, altså en del af min fritid er jo for eksempel at sidde i min virksomhed, så jeg føler jo ikke, at jeg arbejder mere end dem. Jeg føler næsten, at jeg har mere frihed, end de har. Men man kan også sige, at det der også er med det, det er jo det her med, at heldigvis er det jo sådan, så, at vi er forskellige mennesker. Sådan så, at der er nogle mennesker, de vil grind 23 timer og sove 1 time, og så vil de bare kun blive rige. Så er der nogen, der siger, at jeg vil arbejde så lidt som muligt, og bare ikke betale mine regninger. Men altså, man kan sige, at jeg tror, der er rigtig mange, Mathias, som er jeg er jaloux på hvad du er, men du har fået du har interesseret dig for iværksætteri. Nu er du nået til et punkt, hvor du er kommet ret højt op, men der er jo ingen tvivl om, at hvor du er om 2 år, der er du endnu højere, og det er det, der er vildt at tænke på. Det er den udvikling, du har lige nu, den er ikke lineær, den er eksponentiel, så lige pludselig rammer du en eller anden, hvor du tænker, nej, fedt. Og så siger din kæreste, hold da kæft, Mathias, så siger du ja. Næste måned bliver bare vildere og vildere og vildere. Men det er sådan business er, når man er iværksætter. Hvis man er god, og man er villig til at arbejde for det, og man har lyst til det,
så kommer det, hele tiden. Mere. Det er jo sjovt, altså at sidde med det hele. Altså det er jo ikke, fordi, at jeg føler, at noget af det ligesom er, hvad kan man sige, slavearbejde. Altså jeg føler jo alt, altså alt fra at holde møderne til oprette annoncerne, gå ind og kigge på performance og alt muligt. Altså jeg føler jo alt er sjovt ved det. Så jeg føler også, så længe man har den indstilling til det hele, jamen så kommer, jeg vil ikke sige, så kommer succesen af sig selv, men så er man i hvert fald godt på vej. Ja. Connor, du har stadigvæk mikrofonen muted. Undskyld, det er mig, der lige sover i timen der. Men Mathias, du er åbenlyst noget rigtig, rigtig, rigtig langt med forløbet, og du har taget din webshop og 400-500% oveni i forhold til dit budget, og du har der tre kunder, som alt andet lige er super tilfreds med dig, når du leverer de resultater, du gør. Det er helt vanvittigt. Mathias, kan du ikke lige prøve at komme med dine tre aller bedste råd til folk, der sidder derude, og det kunne både være nogen, der sidder og har svært ved at levere resultater, det kan du åbenlyst gøre, men det kunne også bare være dem, der har svært ved at få den første kunde, eller dem, der måske overvejer forløbet. Tre gode tips. Altså det første er jo helt sikkert, strukturere din hverdag. Om du har en presset hverdag, eller om, altså om du bruger 3 timer på alt, hvad du skal i løbet af dagen, eller om du bruger 8 timer på det, du skal om dagen. Jamen, strukturere din hverdag, del ind i timer, fordi at det, du så brugt 3 timer på, tager 1,5 time. Fordi at du ligesom er sikker på, hvad du laver, og så produktivt. Så synes jeg, at man skal altså bruge, nogle gange så kan jeg sætte mig ned i Business Manager, jeg prøver bare at sidde og kigge på tallene i 1,5 time. Sidde og kigge på, hvordan de ene tal er frem på den anden, og prøve at kigge på, jamen, er der et eller andet ord i teksten eller sådan noget. Så det har i hvert fald givet mig rigtig meget, og det tror jeg også er derfor, jeg har kunnet opretholde den her ROAS. Det er fordi, jeg bruger så meget tid på ligesom at sidde og kigge på den på tallene. Den tredje ting, det ved jeg sgu ikke, hvad det skulle være. Sørg for tænk, du skal komme med 3. Det er jo hårdt at forlange. Det skal være til dem, der ikke har købt forløbet. Altså, køb forløbet, fordi du bruger ikke. Altså, du bruger færre timer på det her. Især hvis du har et studie ved siden af. Du bruger færre timer på det her, end du for eksempel gør i Aldi. Eller kan gøre til samme løn. Så jeg synes simpelthen, det er et oplagt studiejob til folk, som ligesom interesserer sig. Måske ikke nødvendigvis for markedsføring, men du kan bare bruge det til så meget andet. Altså det har også givet mig en udvidet virksomhedsforståelse, sådan helt generelt set. Så altså hvis man er interesseret for virksomhed, behøver ikke nødvendigvis have marketingsdelen, så synes jeg det her, altså de 7.500, som det koster ex moms, er godt givet ud. Så det må være tre. Og man kan sige, når du er tre rigtig gode råd, man kan sige, og kender jeg Connor, så er han altid god til at opstumere om lige om et sekund. Men en ting, jeg bare lige hurtigt vil sige, det er, at du er en meget, meget, meget ydmyg person, min ven. Og jeg bliver jo glad, når jeg har arbejdet hårdt for sådan et forløb, og når du siger, at dit råd er at anbefale. Fordi jeg ved, når du synes, 7.500 kroner er det værd, så vil mange andre synes, det er meget mere. Altså sådan, fordi du er meget, meget, meget ydmyg. Altså, du havde jo kun vækstet din webshop med 500%. Som er fuldstændig jernlødt, og du har kun ROAS 20, det vil sige, at du får penge igen 20 gange efter dine kunder. Du er meget ydmyg, og jeg vil sige, at jeg tror, at hvis den her rammer nogle virksomhedsejere, den her podcast eller den her YouTube-video, så tror jeg også, du kan måske håbe på nogle henvendelser, fordi du er en, du virker som en fantastisk person, min ven, og du har hjertet på det rette sted, og du virker hårdt arbejdende, og du er meget ydmyg, meget, altså meget ydmyg. Tak, det er jeg sgu glad ved. Nå, som Kasper lige fik sagt, så opsummering af de tre råd. Det var struktur, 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 og så var det, sidder dig lidt rundt i Business Manager, kig på dine tal. Det er sjovt, du faktisk får nævnt den. Det var en af de første opgaver, jeg fik, da jeg blev ansat hos Kasper. Det var, prøv lidt at lege lidt rundt i den Business Manager, og se om du kan se nogle mønstre i de her ting. Så super sjovt, du selv gør det, for det tror jeg faktisk ikke engang Kasper, han nævner så meget, at man bør gøre, men super sjovt, du får nævnt den. Og den sidste, det var selvfølgelig, at du anbefalede forløbet til dem, der var interesseret i alt, der kunne omhandle det, økonomi, virksomhed osv. Mathias, jeg tænker egentlig, vi er nået til vejs ende, og det lyder sgu til, at du bare, du har det egentlig rigtig, rigtig godt, Mathias. Du har dig en kæreste, du spiller noget badminton, du har der et studie, du bruger en 3-4-5 timer på dagligt. Du har der 2 virksomheder, hvor du bruger en 2-3 timer på dem dagligt hver især, og du kører ellers et eller andet sted bare derudad. Så jeg ved egentlig ikke så meget
om der er så meget andet, end vi skal have med, andet end at det har været et super. Om der er noget, du vil tilføje, Mathias, er der et eller andet, du gerne vil have med, hvor du siger, at det her det er det vigtigste? Nej, ikke ud over det, jeg har sagt så mange gange. Altså, hvis du struktur på hverdagen, det er sgu det vigtigste. Det er det eneste, der har, gjort, at jeg kan gøre det, hvad kan man sige. Jeg kan altså, nogle dage. Det vil sige, det er mindset og time management, det er sådan helt fundamentalt. Det er ikke så meget tips og tricks, du anbefaler. Det er mere fundamentalt at blive den bedste version af en selv. Ja, lige og så skal de andre ting nok komme. Altså, når du har styr på dig selv, så kommer de andre bagefter. Ja, lige præcis. Altså, der er jo ingen, hvad kan man sige, jeg tror også på, at jeg har mere ro til ligesom at komme på gode tekster, komme på gode idéer til video, billeder og sådan noget, når jeg har mere, altså jeg ved jo, at okay, der er ikke mere i dag nu. Jeg har noget alt, jeg skal nå, fordi jeg har så meget struktur på det. Så, og det er jo det her med to-do-list og kalender. Jeg plejer at sige, altså hvis du styrer på dit mindset og kan forstå dig at bruge din to-do-list og forstå dig at bruge din kalender, så er du ikke garanteret, men så er du i hvert fald godt på vej til og, de økonomiske mål, man gerne vil have, fordi det er sådan helt fundamentalt. Nej, præcis. Men, ja. men kalender, to-do-list og mindset, det er sådan tre fuldstændig fundamentale ting. Lige præcis. Der er bare mange, der ikke har styr på det. Præcis. Men det er... That's how life is. Life is simple. Men Mathias, super, super tak, kan man ikke sige, men man kan sige tusind tak for et godt interview på cirka 20 minutters tid. Jeg synes, du er en cool fyr, og meget ydmyg, det har jeg sagt, men meget ydmyg. Tak. Ellers, jeg har ikke mere tilføje. Heller ikke her. Jeg tænker, vi skal kalde det et interview, og så må du ellers bare have en rigtig, rigtig fremragende dag, Mathias. Tak, og i lige måde. Jo, tak. Vi ses, Mathias.